Helenius, Bellis, og der er afslutning, Sebastian Jørgensen! Drømmemål af Silkeborg! Ej, det er helt vanvittigt angreb fra Silkeborg, det her. Man sidder ikke... Balance AGF, men en vigtig, vigtig takling, der kommer der fra Nikolaj Poulsen, og stadigvæk Silkeborg i angreb. Sebastian Jørgensen videre til Helenius, Helenius, det bliver hjælp. Jørgensen, der afslutter sig, et stort, stort drop, må vi sige, af Jesper Hansen. Ja, det ved han også godt selv. Der trækker ind i banen. Sebastian Jørgensen erobrer selv. Den var Randers FC ikke klar på. Gode driblinger, og det er mere. Carl Gren skriver en ind, som aldrig nogensinde skulle være blevet til et mål. For Sebastian Jørgensen betyder det bare, at han får... 10 minutter i sit comeback, efter at have været ude med en skulderskade i et halvt års tid. Kasper Kusk laver lækkerier igen. Glimrende dybe aflevering. Sebastian Jørgensen! En stor mand aften for Sebastian Jørgensen, der udover at være fremragende, nu er så skarp foran mål igen. Bedste makkerpar, i hvert fald i den her sæson i Silkeborgs midterforsvar. Det er det godt lavet af Dolderson, der slipper af med en del Horsens-spillere og afleveringen ind centralt. Ind hos Elenius, Sebastian Jørgensen kan afslutte, og det gør han stensikkert! 2 minutter og 20 sekunder spillet. Brandvarme Sebastian Jørgensen. Der ikke har spillet i 14 måneder. Kus på tværs. Det er en Helenius. Godt bandet spillet Sebastian Jørgensen. Og han lægger den ind. De tre op foran gør arbejdet for Silkeborg. Oliver Sønne og så... Så kan man doble op ude på kanten. Ej, hvor er det smart lavet, Sebastian Jørgensen. Ja, han fortsætter bare sin starten af kampen. Jeg finder Sebastian Jørgensen i lommen. God tid til at tage sparket. Prøver også. Og Delac får en lap på. Det kan være, at han får mere arbejde med nu. Engel. Sebastian Jørgensen tilbage til Lukas Engel, der kigger op. Men ikke det rigtige sted hen. Sebastian Jørgensen. Gode muligheder for ham. Oh! Jørgensen! Rammer under siden af overlæggeren! Engel ind i feltet igen. Sebastian Jørgensen. Med helst tager den over til venstre. Får den også chippet ind. Helt fri Talqvist! Redning fra Martin Hansen. Ny mulighed! Det kan godt blive farligt. Sebastian Jørgensen prøver at styre den med venstre. Igen stolpe ud for Silkeborg. Fynger Sebastian Jørgensen kombinerer. Det er en Helenius. Høj, det er tæt på. Og det er en stor mulighed til Silkeborg. Husk har plads. Prøver den flat ind i feltet. Det er en mulighed til Silkeborg, det her Sebastian Jørgensen. For tredje gang i kampen. Stolpe ud for Silkeborg. Kusk med en direkte bold over til Sebastian Jørgensen. Han er ikke offside. Mand. Jørgensen. Trods han kommer med her. Afslutning med Jesper Hansen på plads. God omstilling. Ligger klar og blank. Får bolden. Oh. Det er godt hoppet over. Wallis Jørgensen. Og en kæmpe mulighed kreeret fra Silkeborgs højre side.